checkpoint 1. Det tog en time mere end sidste år. Der var rigtig, rigtig blødt. Ja, faktisk mere end halvmaratonen. Sådan nærmest sådan noget sandagtigt, som maraton de Sable. Solen er ved at gå ned. Det er koldt. Men ikke under 10. Og jeg skal have noget at spise, og så er vi klar til at gå videre. Hej.